Jes Bække, vi skal engang til Smils By op til Aarhus og Aarhus Fremad, hvor der venter noget af topbrag. Vi er point med dem deroppe, og det er jo lidt kampen om, ja i hvert fald andenpladsen, så kan det også gå hen og blive til førstepladsen. Hvad venter du af der, den kamp? Jamen, ja, som du selv siger, så er det jo en topkamp, og det, de har jo altid deres eget liv. Der er ingen tvivl om, at Aarhus Fremad er et rigtig, rigtig godt hold. Også godt spillende hold, det så vi også, da de var hernede sidst. De spiller noget godt fodbold, og vil også gerne spille fodbold. Så der er ingen tvivl om, at der skal vi være 100% på mærkerne, og vi skal ture også selv at spille, så det ikke bare bliver sådan noget med, at vi skal til at forsvare og bare låse væk. Men omvendt, altså tør vi at spille og holde fat i bolden, og så fortsætte det, vi et eller andet sted har gang i, hvor vi har et stort overskud i kampene, hvor vi spiller med masser af løb og få berøring, jamen så tror jeg også på, at vi kan gøre ondt på Aarhus Fremad. Vi har jo med vores offensiv her på det seneste scoret utrolig mange mål og skabt utrolig mange chancer, men vi skal altså op mod et forsvar, der kun har lukket 2 mål ind i sæsonen indtil videre. Bekymrer det dig? Nej, det gør det ikke. Altså, jeg vil sige, hvis min offensiv den fortsætter med at levere, som den har gjort nu, og det er jo ikke kun lige her de sidste par kampe, det er jo over en lang periode nu. Nu er de bare begyndt at score, så hvis de kan fortsætte med det, jamen så tror jeg da på, at vi får nedbrudt den mur deroppe. Men der er jo ingen tvivl om, at det er selvfølgelig et godt forsvar, men det er jo også, når man spiller det system, og de kalder det jo selv 3-4-3. Men det kommer jo nogle gange afhængig af modstander selvfølgelig, men også til mange gange at hedde 5 i base. Så det gør jo også, at så er det lidt svært at komme igennem. Derudover så har vi også en tidligere middelfartsspiller dernede i en Mathias Damgaard, som vi også har nydt utrolig mange divisionskampe af hernede. Men hvad betyder han for et hold? Jamen, han betyder meget, på grund af, at han snakker så meget, som han gør. Altså, det er jo klart, hans force det er at sætte det hele sammen, fordi han har så meget lyd. Så ud over det, det er jo det, han er aller stærkest, så er han jo det, man kalder en forsvarsspiller med stort F. Han elsker og sparke bolden væk, han har sagt. Og det er jo sådan, han er, og det er jo det, han er god til. Og det tror jeg også, at Aarhus Fremad har brug for. Tak for det, Jes.